FC Roskilde kom godt fra start i går med en 3-0 sejr over Helsingør i årets eller i sæsonens første kamp. Og FC Roskilde er et selskab, der blev stiftet i 2004 i et samarbejde mellem KFUM Boldklub og Himmelev Vedløv Boldklub og Svorslev Boldklub. Og i denne her udsendelse, der skal vi tale med FC Roskildes direktør og træneren, cheftræneren, og med nogle af spillerne og høre om deres forventninger til den kommende sæson. Og så har FC Roskilde også en fanklub, som er i vækst og som alle sætter meget pris på. Mark, tillykke med sejren i går. Jo, tak. Hvordan vil du beskrive kampen? Jamen, en klassisk start, synes jeg. Vi kommer rigtig godt ud fra start, er bedre end dem. Det første kvarter får et straffe, fører 1-0. Og så derfra går vi sådan lidt ned på deres niveau, synes jeg. Så kommer vi ud til anden halvleg, hvor de også er bedre end os. Og vi får et heldigt mål. Efter der, der synes jeg, vi styrer kampen og scorer til 3-0. Så en fin start, men også lidt heldig med dommerkendelser og hvad der ellers er. Men synes jeg, hvis man skal se over helt kampen, så er det vel meget fortjent sejr. Hvordan synes du i det hele taget, det er at spille for FC Roskilde? Jeg synes, det er fedt. Det er en klub, der er på vej frem. Og det håber jeg og tror på, at jeg kan hjælpe klubben til at være en del af. Og efter sådan en kamp der, evaluerer I så jeres individuelle og holdets præstationer? Det er meget forskelligt, om vi evaluerer individuelt, men i hvert fald holdet. Kigger video og får snakket om, hvad vi gjorde godt og hvad vi gjorde dårligt. Så det regner jeg også med, at vi skal gøre her senere i dag. Og hvad er dine forventninger til denne her sæson? Mine forventninger er i hvert fald, at vi kommer lidt længere op, end vi gjorde sidst. En midterplacering eller lidt over midten, det vil være tilfredsstillende, synes jeg. Held og lykke med det. Jo, tak. Sten, hvordan er FC Roskildes fanklub opstået? Den nye fanklub, som jeg vil kalde den, der har jo hele tiden været supporter af forskellige art. Den startede omkring november 13, da vi slog Næstved 4-2. Og så på vej med bussen blev der snakket om, at nu skulle der ske noget mere. Og så startede vi op med en Facebook-side, som er gratis og smart. Og så begyndte stille roligt at lave nogle interviews med spillerne, få lidt kontakt til klubben. Og så blev vi inviteret op her i loungen af vores direktør efter en par måneder, og han synes, det var interessant, det der var i gære. Og så fik vi lidt tilskud fra klubben til at starte op med fangear. Og så fik vi bare, jamen, så gik det bare rigtig, rigtig stærkt. Folk støttede op om sagen, og sponsorer hjalp til, og vi fik sådan set rekord i hele den sæson der med samtlige busser sponsoreret til alle vores udekampe. Så det var faktisk, vil jeg næsten sige, tror jeg, historisk for en anden divisionsklub at præstere det. Og hvad er det for nogle traditioner, I har? For eksempel i går, da Roskilde skulle spille her kl. 1. Ja. Hvornår starter I så? Jamen, det er lidt forskelligt. Vi har besluttet, at her fra nu af, så starter vi vores sæson med en march, og fra Hesttorvet og ned igennem byen, og så slutter vi af med en march til den sidste kamp. Og der kan muligvis også komme et enkelt eller to mere undervejs, hvis der kommer nogle specielle opgør. For eksempel vores dejlige hadeopgør mod KB Køge, for eksempel. Og ellers så traditioner, jamen det er lidt svært at få lokket folk på stadion før, 5-10 minutter før faktisk. Fordi folk de enten sidder på de forskellige bevægninger, eller bare kommer først lige til sidst. Men vi prøver at lokke med live musik også, og med forskellige tilbud igennem vores fanklub, som gerne skulle lokke lidt folk til. Og hvad så efter kampen? Fejrer I det så, når de har vundet? Det gør vi, synes jeg. Ja, altså vi har et torv hernede, hvor folk sidder og hygger sig bagefter, hvis vejret er til det. Men ellers har vi ikke sådan nogle deciderede traditioner for det. Nej. Tidt så skal folk videre til andre kampe eller andre tv-kampe. Så det er svært at lokke folk til i dag, fordi der er så mange tilbud. Jeg overvejede en kamp på et tidspunkt, hvor der var nogle ældre mænd, der stod og brokkede sig over, at nu
Nu havde modstanderne udlignet, og om man nu kunne få pengene retur, når man, hvis Roskilde tabte. Og heldigvis så vandt de så. Men, ja. men er den, altså det der brokkeri i krogene, er det noget, I kender til i fanklubben? Ja, men absolut på et fornuftigt niveau. Der er virkelig nogle klubber, nu følger jeg i hvert fald med i samtlige andre klubber, både første og anden division af Superligaen. Hvad folk skriver om, hvordan tendenser er og sådan nogle ting. Og der er altså virkelig nogle klubber, der for eksempel dem, som engang for 40-50 år siden har vundet et mesterskab. De har store krav og har en stor, de har store krav til, hvad der skal ske. Og taber de en kamp eller andet, så er de ude med riven voldsomt. Jeg synes generelt, folk taler pænt på for eksempel Facebook, som er det medie, der bliver brugt hovedsageligt. Jeg synes, der bliver talt pænt og relativt savligt. Der kan falde en finger i panden, men jeg synes, det er pænt. Så det er jeg faktisk ret stolt af. Jeg synes også, det er vigtigt ud af til, at man har en ordentlig debatkultur. Og hvordan er stemningen så i bussen, når I skal afsted til udekamp? Så udekamp er de altid gode, specielt på Sjælland, hvor de er lidt korte. Der kan godt, når vi skal så langt over vestpå til Jylland, kan der godt nogen, der kan få lidt for meget indbords, men vi har lige rigtig haft nogle problemer med det. Det er en blanding af børn og unge og gamle inkarnerede fans til ældre mennesker. Og folk, så placerer de sig forskelligt på stadion, ikke? Hvordan de nu vil. Vi prøver som regel at få folk til at sidde samlet, og vi får også flere og flere med, der synger med på vores sange. Ikke? Nikolaj, hvordan er det at spille i FC Roskilde? Det er dejligt. Det er en god klub med gode mennesker og forhåbentlig en klub i fremgang. Ikke? Vi har fået en fanklub, som er vokset de seneste par år, og der kommer flere og flere mennesker på stadion. Så det er et dejligt sted at være, som forhåbentlig er endnu bedre her de næste par år. Og hvor meget træner du i løbet af en uge? Ja, det svinger lidt, alt efter om vi er i sæson eller preseason, og om vi spiller midt i ugen eller i weekenderne. Men altså, sådan i snit er vi her 5-6 gange om ugen hernede. Så kan det være to kampe og 4 træninger, eller 1 og 5. Og sådan. Det er lidt forskelligt, men 5-6 gange er vi hernede. Men er fodbold noget, du kan leve af? Både og. Det er de færreste på vores hold stadigvæk, som lever udelukkende af fodbold. Jeg har også et job ved siden af, så det bidrager helt sikkert til økonomien, men det er ikke noget, jeg kan leve 100% af. Og hvad, nu vandt I jo jeres kamp i går, den første i sæsonen. Betyder det noget, om I taber eller vinder? Det betyder alverden. Man bliver overrasket over, hvor mange ting, der kan lade sig gøre i en fodboldklub, når man vinder, og hvor få ting, der kan lade sig gøre, når man taber. Altså det er meget nemt i vores verden. Altså det betyder det hele. Så sådan en dag som i dag, med gråvejr og en mandag, og man skal hernede efter arbejde, den er også meget nemmere at komme igennem, når man har fået 3 point i weekenden. Så har man gode ben. Det ved jeg ikke, men man har i hvert fald bedre humør. Og det er også lidt nemmere at komme op på arbejde og alt sådan noget, når man har vundet i weekenderne. Så sjovere bare at være her. Så det betyder alverden. Hvordan vil du beskrive sådan, relationerne, I har til hinanden på holdet? De vigtige, tror jeg. De hold, som har det bedst sammen, og som spiller bedst som hold, og som regel også dem, der får succes i turneringen. Så det er rigtig vigtigt, at vi kommer godt ud af det med hinanden. Og det synes jeg faktisk er en af styrkerne hernede, og en af grundene til, at jeg er blevet her så længe. Det er gode mennesker på holdet, og det er gode mennesker omkring holdet. Søde, rare, sjove gutter. Så de er rigtig gode. Hvad er dine forventninger til den her sæson? Nu har vi har haft for vane de år, vi har været i første division og ligger rodet rundt ned i bunden. Så jeg håber, at vi kan etablere os i midten. Og så er det jo en lidt sjovere sæson i år, forstået på den måde, at der er flere oprykningspladser at spille om. Så hvis vi kan drille nogle af de hold, som på forhånd har sat sig som mål at rykke op i Superligaen, så ville det være rigtig sjovt. Det er ikke et mål for os at rykke op, men vi vil rigtig gerne spille med i den øverste halvdel og forhåbentlig drille lidt af de store hold i rækken. Er der et hold, du særlig gerne vil vinde over? Der er et par stykker, vil jeg sige. For byen og for klubbens vedkommende, så vil jeg rigtig gerne slå HB Køge. Der er sådan lidt lokal rivalisering over det. Så det er nok det første prioriteten i år. Og vi var ikke så heldige sidste år, så vi vil rigtig gerne vinde over HB Køge. Og for mit eget vedkommende kunne jeg godt tænke mig at slå Lyngby.
vi har altid haft problemer med dem. Det har været nogle hårde kampe, de gange vi har mødt dem. Det er meget længe siden, jeg har fået 3 point mod dem, så dem kunne jeg godt tænke mig at vinde over. I går, da kampen var slut, der løb vi jo sådan samlet hen imod publikum og hilste på publikum. Er det sådan en ny tradition? Ny og ny. Den startede for nogle år siden, da vi var i anden division, og da vi rykkede op derfra, der var vi rimelig suveræne. Og det år blev ligesom brugt på også at stable en fanklub på benene, som jo så, at vi vandt nærmest hver weekend. Så synes de, det var sjovt at komme her. Og så startede det egentlig der med, at vi var over og sige tak for kampen. Forsøger at få sagt tak, fordi de kom, uanset om vi har vundet eller tabt. Det er dejligt, at de gider tage ned og støtte os og bruge deres eftermiddag hernede. Så det er et par år siden, det begyndte. Tak skal du have. Ja, tak. Martin, hvordan er du blevet modtaget her i FC Roskilde? Jeg er blevet modtaget utroligt godt. Nogle super fine mennesker nede i omklædningsrummet, og generelt alle ledere rundt omkring i klubben har taget rigtig godt imod mig. Så jeg er ovenud tilfreds med den start, jeg har fået i klubben, og glæder mig til fortsætningen. Og så scorede du mål i går. Hvordan var det? Det var fantastisk. Altså man kan sige, man håber altid, når man starter en ny sæson, at man starter godt. Og altså jeg synes, i går var en fin dag. Vi både vandt, og jeg fik scoret, så jeg kunne ikke ønske mig en bedre start i en ny klub. Men nu kommer du fra Lyngby, så du må have været med til at spille mange gange mod Roskilde. Ja, altså jeg tror, jeg har været med at spille mod Roskilde en 3-4 gange. Det har altid været sjovt at møde Roskilde. Jeg var også med herude, da vi spillede i foråret. Så ja, altså det er selvfølgelig noget andet, når man står på den anden side af stregen nu. Men det er noget, jeg glæder mig til, og glæder mig selvfølgelig også til at møde det gamle hold, det er klart. Så der er lidt at se frem til. Og Nikolaj, han sagde jo, at Lyngby det er nogle af dem, han allerhelst vil slå. Har du det på samme måde? Altså man kan sige, det ville jo ikke skade noget, at man tog 3 point mod dem. Det er ikke fordi, jeg har ikke noget hadforhold i forhold til det. Livet går videre, uanset hvor man er hen, men det er klart, jeg går altid på banen for, at vi skal vinde. Og det vil jeg også gøre, om det hedder Lyngby, HB Køge eller Vendsyssel. Der er ikke noget hold, der ikke fortjener. Og, altså, der er i hvert fald ikke noget hold herude, der skal tage 3 point på os. Lad os håbe det. Hvordan er dit indtryk af fanklubben her i Roskilde? Jamen altså nu, jeg synes, jeg har fået et rigtig godt indtryk. Jeg blev faktisk mødt med blomster og sådan en pæn kurv, lige da jeg kom til. Og det varmer utroligt om hjertet, at man bliver taget så godt imod. Og det er klart, at når folk viser den interesse i en og gør de ting for en, jamen, så er det klart, så skal man også give noget tilbage. Og det er også det, jeg er klar til. Og hvis du nu kunne forestille dig, hvor I ender henne i den her sæson, hvad kunne du så ønske dig? Jamen, altså, der er ikke nogen tvivl om, at vi går på banen for at vinde. Og hvis man gør det hver gang, så siger det sig selv, hvor man ender henne. Så omvendt så er det er en svær række. Der er rigtig mange gode hold, og der er også rigtig mange, der har det som deres fuldtidsarbejde. Hvor vores det er bare deltid, og hvor vi laver noget ved siden af. Så det er klart, der vil altid være nogle klubber, der ligger foran os på det parameter. Men så må vi finde det parameter, hvor vi er stærkere end de andre. Det skal vi stadigvæk arbejde med. Og jeg glæder mig til at se, om vi ikke kan finde de små procenter, i hvert fald i sammenhold og i hårdt arbejde, som man kan håbe, de andre klubber ikke har. Tak skal du have. Velbekomme. Bo, hvordan er opbakningen til FC Roskilde her i byen? Den er helt fantastisk, og det vi kan mærke, det er, at den bliver bedre og bedre, eller vildere og vildere. Man kan sige, at byen her har jo ikke sådan været udpræget omkring sport. Ikke inden for fodbold i hvert fald? Nej, ikke inden for fodbold. Selvfølgelig har man været op og spille og så videre, men altså det vi kan mærke nu, især efter vi er kommet op igen i første division, jamen det er, at der er rigtig, rigtig stor opbakning. Så vi kan også mærke det på tilskuerne. Vi har gået fra omkring 600-700 tilskuer i gennemsnit til næsten 1280 i gennemsnit, hvad det til vores hjemmekamp i sidste sæson. Så det går fremad. Er det så også noget, I kan mærke på sponsorernes interesse? Ja, det er det. Vi har fået vores sponsorer med omkring 20%. Og det har vi faktisk gjort over de sidste 2 år, så det vækster også. Og hvad er dine forventninger til denne her sæson? Jamen, nu kan man sige, at sidste sæson jamen, det handlede meget om overlevelse. Denne her sæson det handler om at etablere sig. Så det vi går efter, det er en 6. til en 8. plads i det leje. Så må vi se. Nu starter vi op her og kommer godt fra start med første sejr.
Og så vil vi tage en kamp ad gangen, og hvis vi ligger i nærheden af noget, jamen så kan det godt være, at vi gør lidt mere i vinterpausen. Så der er jo i år 3 oprykker, så hvad det hedder. Så det er en gylden mulighed. Men det er ikke sådan, at vi satser hele butikken. Vi tager en kamp ad gangen, så ser vi, hvordan vi ligger. Hvis nu FC Roskilde skulle komme i Superligaen en dag, kræver det så ikke et større stadion? Jo, det kræver i hvert fald nogle flere sædepladser. Men nu har man set det på Hobro, som jo rykkede op sidste sæson. Og der lavede man nogle midlertidige tribuner og nogle ting og lagde en ny bane. Men det er også klart, at rykker man op, jamen, så er der også noget mere økonomi. Så det er muligt at komme til at spille, hvad det hedder, Superliga også her. Men det er jo nogle af de ting, vi hele tiden arbejder på. Det er, om vi kan forbedre faciliteterne. Men skal man i Superligaen, så skal der være 3.000 sædepladser. Og lige nu har vi 500 sædepladser. Så man skal lave nogle midlertidige løsninger den vej rundt, hvis det er, man kommer op. Men det vil sige, at Hobro det kunne lade sig gøre der. Og hvordan med fanklubben? Hvad betyder det for spillerne at have sådan en fanklub? Det betyder alt. Og man kan sige, at lige den fanklub, vi har, er måske lidt ekstraordinær i forhold til, at vi ser mange steder. Altså, de er virkelig, hvad det hedder, kommet ind under huden, både på spillerne og er også rimelig, hvad det hedder, larmende osv. Så det er rigtig godt. For 1,5 år siden havde vi mere eller mindre ikke noget eksisterende fankultur, men nu har vi busser med, og plus dem, der kører privatbil osv. Så det er ikke unormalt, at vi både har 100-150, hvad det hedder, med på udebane. Også når vi er i Jylland, så det er sgu i orden. Og I har vel også god opbakning fra Roskilde Kommune? Det har vi. Så, jamen, de har jo været med i mange år efterhånden, hvor de har givet, hvad det hedder, noget tilskud. Det er selvfølgelig dyrt, hvad det hedder, at have en fodboldklub, og vi har også en ungdomsafdeling, hvor vi har 5 U-hold, som spiller i de bedste rækker. Så det er klart, at der får vi noget god støtte den vej, men giver selvfølgelig også en masse ting tilbage til kommunen ved at kunne have en elitesatsning der i byen. Og hvor meget vægter I talentarbejdet? Meget. Det er selvfølgelig altid svært. Situationen er jo, at når vi taler 14, U14 og U15, jamen så hvad det hedder, spiller vi den bedste række her på Sjælland mod Brøndby og FCK osv. Når vi taler U17 og U19, der kommer vi så i den anden bedste række. Og der står de selvfølgelig, mange af de store klubber, Midtjylland, FCK, Brøndby, og henter også nogle gange, hvad det hedder, nogle af vores største talenter. Men det er ligesom en del af gamet, kan man sige. Så vi udvikler, hvad det hedder, på det, og bruger rigtig meget, hvad det hedder, penge og energi på det. Så hvad det hedder, jo, det satser vi meget på. Og hvad er sådan målsætningen på længere sigt? Ja, målsætningen er, at vi er den 10. største by i Danmark, så derfor så burde vi jo selvfølgelig også være i Superligaen. Nu er Superligaen lige blevet udvidet til 14 hold, så man kan sige, det er selvfølgelig målsætningen at komme derop. For at komme derop, så kræver det rigtig meget økonomi, og det betyder også, at vi hele tiden bygger på. Og det kan vi se, at vi har fordoblet vores økonomi på de sidste 3 år, og bygger hele tiden på, hvad det hedder, med en 10-25% hvert år. Og så kan man sige, at om 2-3 år, så burde vi have en økonomi til at kunne spille helt op i toppen af det første division. Og så må man se, hvor meget det rækker. Men det kan jo også være, at man lige pludselig får en gylden sæson, man kan aldrig vide. Ja. Hvad synes du, der er det mest fascinerende ved fodboldspillet? Fordi det er jo sådan en anden branche, end dem, du ellers har arbejdet i. Ja, man kan sige, at det, der er meget specielt og udfordrende, det er, at når man driver almindelige virksomheder, som jeg har drevet en del af og også driver stadig ved siden af, jamen, så er der mange ting, man bare kan koordinere derudaf og planlægge sig ud af. Men når vi taler fodbold, så handler det meget om, har man vundet om søndag, eller har man ikke vundet om søndag. Det kan have kæmpe stor værdighed indflydelse. Så der er ligesom en tredje aspekt, som hedder, at der er altså nogle andre ting udefra, som der har en stor vigtig betydning i forhold til at gøre tingene. Så held er også en faktor? Ja, men jeg tror også på, at held er også noget, man opsøger. Så jeg vil sige, at vi opsøger det, og så skal heldet nok også komme, men selvfølgelig er det det. Man kan godt have en sæson, hvor man overperformer, hvad det hedder, væsentligt, eller underperformer, for det handler selvfølgelig meget om at få holdet til at fungere på alle lederkanter. Tak skal du have. Anders, det er jo gået frem af, siden du blev træner, og Roskilde er i første division nu. Hvad er det, du er god til som træner?
Ja, det ved jeg ikke. Jeg tror generelt, jeg er god til at arbejde med mennesker og få folk til at stoppe for hinanden. Og har der en idé om også, at sådan rent taktisk efter en del år som træner, kender gamet ret godt. Og synes også, jeg er blevet bedre efterhånden og har også arbejdet sammen med mange dygtige trænere. I min tid i Skovdal, Carsten Bro, der har været mange, som jeg har lært noget af. Og jeg tror, jeg måske er meget god til at suge til mig, sådan for lidt af hver, og så stadig bevare noget af mig selv. Så det er måske noget af det, der gør, at det er gået meget godt. Og nu er der jo kommet en del nye spillere med her til den nye sæson. Hvordan vil du beskrive holdet? Jamen holdet synes jeg er stærkt. Der er en god ballast. Altså, vi har arbejdet sammen og haft en stor succes her i det sidste halv sæson, hvor vi lå under stregen. 4 point op, og mange havde dømt os ud. Så kom vi jo stærkt tilbage og var jo faktisk et af forårets hold, kan man sige. Og det skal vi selvfølgelig bygge videre på nu her. Vi har mistet et par spillere, men der er kommet nogle nye til. Martin Andersen inden for Lyngby, som scorede flot mål i kampen i går. Han forventer mig meget af en kantspiller, som er god på bolden og arbejder rigtig, rigtig hårdt for tingene. Har savnet lidt flere mål for ham, men det kan være, det starter her i Roskilde. Det kan vi jo håbe på. Og Mikkel Nør er også kommet til. En rigtig dygtig spiller, som er meget stærk på bolden og også en god afslutter. Så har jeg også store forventninger til. Og så har vi måtte leje en målmand nede i Vestjylland på grund af vores normale første keeper, han er skadet. Så derfor så vi os nødvendigt til at gøre det. Så nu har vi to rigtig stærke målmand i truppen, så der er vi også blevet stærkere. Og så har vi også lige lavet en aftale med Jan Christiansen, som jo har et flot TV og en dygtig spiller. Så har jeg også store forventninger til. Han trænede første gang i lørdags, så det er lidt nyt med ham det hele, men ham har vi også store forventninger til. Så jeg synes, truppen ser rigtig, rigtig fint ud. Vi er godt dækket ind langt de fleste steder. Vi mangler stadig lidt på de offensive pladser, synes jeg. Vi har haft Lars Brygger, som har scoret mange mål for os, før han har været skadet et halvt år. Så hvor meget han når op i gear her i løbet af de næste par måneder, det er jo et spørgsmålstegn, og derfor så er vi nødt til at kigge på at have nogle flere offensive spillere ind. Det kan være en kant, det kan være en angriber. Og der er vi lidt i dialog med nogen nu, og håber det lykkes snart. Og hvordan tror du, at Roskilde, sådan, hvad for et ry har klubben sådan blandt spillerne? Jeg tror, vi har et rigtig godt ry. Jeg tror også, det er noget af det, som... Altså, vi har jo ikke det samme setup, som mange af vores konkurrenter har med fuld tid og måske også endnu bedre faciliteter, end vi har her. Så vi skal være gode på nogle andre parametre, og noget af det her med det hele menneske går vi meget op i, at man får en hverdag til at fungere. Og at man selv har, skal man sige, lidt indflydelse på nogle af tingene, det tror jeg betyder rigtig meget. Og vi ser også en styrke i, at vores spillere, de egentlig også har noget andet at tage sig til en fodbold. Det tror jeg kun gavner det. Og så giver vi også, viser også en stor tid til spillerne med nogle gange, at der er nogle pas, de får lov til at lave selv og sådan nogle ting. Fordi vi føler, at hvis det passer bedre i deres hverdag, at de gør det kl. 10 om morgenen eller kl. 17 om aftenen, så kan det være fint nok, når det alligevel er noget styrke. Så jeg tror, de sætter stor pris på. Så jeg tror, vi har et godt ry. Og jeg hører mange sige, og det er en stor styrke, synes jeg i hvert fald, og det kan også godt betyde en masse point i løbet af en sæson, at vi har et godt omklædningsrum. Og det tror jeg er ekstremt vigtigt, at man er i et miljø, hvor man godt kan lide at være, og hvor vi tager os hinanden. Og der er ikke nogen, der er selvfølgelig nogle stjerner på papiret, men der er ikke nogen, der opfører sig som stjerner her i klubben. Alle er på lige fod, og alle tager sig af alle, og det tror jeg er rigtig vigtigt. Og da spillerne løb på banen i går, der virkede det sådan meget veloplagt, og der var sådan god energi. Har de sådan glædet sig til at komme i gang med sæsonen? Ja, det tror jeg, de har. Jeg synes tit, de er svære, de her sommerferier, som er lidt korte, ikke? Og man når næsten ikke at komme væk, før man er i gang igen. Jeg synes, det var mere tydeligt, da vi startede foråret faktisk. Der skulle vi sådan virkelig holde på hestene de sidste 14 dage, vi gik i gang, for der var de virkelig, virkelig klar. Men selvfølgelig glæder det sig til at komme ud og spille om point. Det er jo det, vi er her for. Det er jo kampene. Der bliver lagt meget tid i det, og man bruger meget energi på det, så det skal ud i kampene, så der skulle de gerne være der, ellers så har vi en udfordring. Og det har man jo en gang imellem, men jeg synes også, vi har været dygtige den sidste halv sæson til at være der på kampdagen, og det er jo et eller andet, det der er det vigtigste. Og nu vandt de 3-0 over Helsingør i går. Hvordan vil du beskrive kampen? Ja, men det var en svær kamp, synes jeg, for os, fordi det var sådan en kamp, hvor Helsingør har alt at vinde, og vi har alt at tabe, ikke? Men altså, jeg synes egentlig, den forløb fint. Vi får et straffespark efter 11 minutter. Og det giver sådan noget ro på, sådan på hele holdet, ikke? Vi lod Helsingør have bolden lidt for meget i forhold til, hvad der var meningen, men det blev ikke rigtig farligt. Da vi får scoret målet til 2-0, så synes jeg bare, det bliver lidt cruise control, at vi bare kører den hjem et eller andet sted. Og det er sådan et typisk billede af, velkommen til første session til Helsingør. Vi prøvede det selv for et år siden, hvor man egentlig føler, at man er meget godt med i kampen, men alligevel så tager man dem ikke, og marginalerne går lige over til den anden side. Og sådan er det, men jeg synes, det var en fin kamp, men der er bestemt plads til forbedringer.
Mikkel, hvordan er du blevet taget imod her i FC Roskilde? Jeg er blevet taget rigtig godt imod af de forskellige, både klubben og fanklubben og spillerne. Og så det har været super nemt, og det har været dejligt at falde til her. Og du kommer fra Brøndshøj. Er det ikke nogen, som Roskilde har været lidt hårdere ved? Sidste år var der en del hold, der var hårdere ved, synes jeg. Vi røg ud sidste år, desværre. Og spillede på udgjort mod Roskilde og tabte den sidste til Roskilde. Så sidste år var det lidt hårdere ved os. Er du glad for, at du kan blive i første division? Ja, altså jeg fortalte Brøndshøj, at jeg gerne ville blive heroppe i første division. Og da Roskilde så tilbød sig, så var jeg ikke rigtig i tvivl, så skulle jeg bare herover. Og hvilken position spiller du på holdet? Jeg spiller offensiv midt. Kan også spille central midt, eller en kant, men jeg vil helst spille offensiv midt. Så du skal være med til at score nogle mål? Ja, det gik ikke så godt i går, men så er der godt nogle andre, der kunne gøre det for mig. Ikke? Men ja, jeg vil gerne lave nogle mål. Det er det, jeg er med for. Og hvad mener du er sådan holdets styrke? Jeg synes, de har et godt sammenhold nede på holdet. En god blanding af rutine og noget gærighed. Selvom der er mange, der har prøvet noget, der er i et højere niveau end det her, så er der rigtig mange af dem, som bliver ved med at lære os andre, lidt yngre spillere, hvad vi skal gøre, og de vil rigtig gerne selv også, så det synes jeg er super spændende. Er der noget, du særligt arbejder med, som du skal blive bedre til? Lige nu skal jeg vende mig til de andre holdkammerater, hvordan deres løbemønstre er. Så lige nu er det mest oppe i hovedet, jeg arbejder med, hvad der skal til, for det kommer til at fungere allerbedst. Så det vil jeg sige, på banen er det lige nu, jeg arbejder rigtig meget med, ellers så skal jeg træne lidt i styrkelokalet. Og når man sidder og kigger på sådan en kamp, så bliver der løbet rigtig meget. Hvad løbetræner du i din fritid? Altså når vi har ferie, der løber man meget. Der løber man en 3 gange om ugen eller et eller andet i de 3 uger, man nu har. Ellers så når sæsonen er i gang og opstarten er i gang, så er det ikke løbetræning, man laver. Der er styrketræner ved siden af, eller så får du løbetræning til træning og i kampen, ikke? Så ved siden af, der er det ikke meget løbetræning, man får lavet. Og hvor mange kilometer tror du løber i løbet af sådan en kamp? Det ved jeg ikke. En 10 stykker, 10-12 stykker eller et eller andet, jeg ved det ikke. Det har jeg aldrig blevet målt på. Men er fysikken, er det bare sådan noget, der skal være i orden? Ja, altså din krop er dit redskab, ikke? Og dine støvler er dit redskab, så hvis det ikke er i orden, så fungerer det ikke. Så du skal være klar til at kunne løbe de meter, det koster, ikke, når I løber sådan en fodboldkamp, og så det skal bare være i orden. Der blev også delt nogle gule kort ud i går, og der var en fra Helsingør, der fik det røde. Mm. Men altså, var det et hårdt spil i går, eller er det bare standard? Nej, jeg synes ikke, det var en synderligt hårdt spillet kamp i går. Altså, ham, der får det gule kort, han får det også for at tage den med hånden, tror jeg. Jeg ser ikke episoden, der sidder jeg lige og snakker med vores fysioterapeut. Men det var ikke en synderligt hårdt spillet kamp. Der vil altid være nogen, der får et gult kort en gang imellem for at komme for sent eller for at rive i trøjen eller noget. Sådan er det. Er der noget, du er særlig tilfreds med i forhold til kampen i går? At vi vinder. At vi vinder, og vi vinder 3-0. Så det ikke... Det var en rodet fodboldkamp, synes jeg, men at vi trækker sejrsrigt ud af det med 3-0, det synes jeg er virkelig positivt, at vi holder 0. For en stærk base nede bag i det, der kan du få mange point. Og hvad er dine forventninger til sæsonen? Min forventning til sæsonen, det er, at vi klarer det hurtigst muligt, etablerer os i midten, så vi kan kigge opad, i stedet for at skulle være bange for, hvad der sker nede under os. Så det er, så vil sige, hurtigst muligt få en masse point, så vi kan etablere os i midten, så vi ikke har noget at tage i løbet af sæsonen, den kommende halv sæson. Er der nogen hold, du særlig gerne vil vinde over? Nu har jeg nogle kammerater ude for Brøndshøj, som er havnet lidt forskellige steder, så som Nicolaj også sagde tidligere, så Lyngby, det vil man altid gerne slå. Og så har jeg nogle øje i Horsens, min gamle træner og målmand og midterforsvar, nogle gode kammerater, så dem vil jeg også rigtig gerne slå. Ikke? Men for klubbens skyld, så vidt jeg har forstået i hvert fald, så er der lidt rivalisering med HB Køge, og dem vil man også altid gerne vinde. Så generelt mange hold vil man gerne slå, men der er forskellige forudsætninger for, at man gør det jo. Held og lykke med det. Tak skal du have.